Vi går snart det nye år i møde, og vi vil gerne hjælpe dig godt i gang med din træning dertil. Velkommen til MTB TV. Det her er første afsnit i en lang række af afsnit, vi vil komme med måned for måned, hvor vi hjælper dig med at tilrettelægge din træning og til at dig, hvad du skal fokusere på hver eneste måned. Og vi kunne slet ikke vente med at komme med det her, så derfor er vi faktisk kommet med allerede tip her i december, selvom planen var først at starte i januar. Og det du skal fokusere på her i december, det er simpelthen din base. Du skal jo cykle en masse timer, på trods af at det her det er måske den tid på året, hvor det er allermest træls at gøre det. Grunden til at vi gerne vil det, det er fordi det er her vi skal hjælpe vores muskler med at kunne optage en masse ilt. Så vi kører ikke intervaller, og det er ikke så vigtigt hvor mange timer du kører, det er ikke så vigtigt om det er det rigtige intensitet, det er bare vigtigt at du får kørt en hel masse på cykel. Desværre så passer det jo bare også med, at vi er i den tid på året, hvor det er koldt, det er vådt, der er slud, og det er typisk under frysepunktet. Og når man kommer hjem fra arbejde, så er det svært at komme afsted. Men derfor er det bedste tip, vi kan komme med, det er faktisk at investere i en home trainer. Og køb endelig, hvis du er ambitiøs omkring det her, en ordentlig home trainer. Fordi med en ordentlig home trainer, der kan du rent faktisk koble den op og køre i den virtuelle verden, som for eksempel Swift eller Bikude. Og det gør det altså bare meget sjovere. For her kan du faktisk køre med dine kammerater, du kan køre løb, du kan køre social rides online. Og det lyder måske super kedeligt. Vi har så faktisk erfaring med lige præcis det modsatte. Det er faktisk rigtig sjovt. Så det er det bedste tip, vi har til dig her til december måned. Og det kunne jo faktisk være en god udgave. Er home trainer ikke lige din kop te, og du synes det lyder ufattelig kedeligt, så skal vi selvfølgelig stadig på cykling, det er faktisk ret vigtigt. Og der vil vi selvfølgelig anbefale, at man investerer i en god lygte, og vi anbefaler klart, at man sætter den på sin hjelm, fordi så kan du altså se, hvor du vil hen. Og hvis du har den forstyrret, så kan du faktisk ikke se rundt i svingen. Så for at gøre din mountainbike oplevelse bedre, på sådan her på din hjelm. Og vi anbefaler klart, at hvis du har en gammel hjelm derhjemme, som den her, så dedikerer en gammel hjelm til formålet, fordi så behøver du ikke tage lygten af og på hver eneste gang, fordi den er træt at køre med en lørdag sammen med kammeraterne, hvor det ikke er mørkt. Men husk, at den her store lygte på jeres hjelm, den opgør altså ikke for det lovpligtige, så sørg for at få en lille ekstra lygte på jeres styr, som I ovenikøbet også nøjes med at bruge i trafikken, så blænder I ikke bilisterne med den her. Og naturligvis også en baglygte, når du er derude. Håber I ned og se med her. Husk, at det her det er altså en serie af afsnit, så for at få dem alle sammen med, når de kommer, så husk at trykke her for at abonnere på kanalen. Og lige her for at se vores film omkring, hvordan du motiverer dig her i vinteren med at komme ud. Og giv endelig filmen et like, og skriv endelig i kommentarerne herunder, hvis I har spørgsmål til noget af det her. Vi ses!